Sådan. Ej, hvor det kører! Skal den bare ordentligt i gang. Så det vi skal have tryk nok. Fordi vi kunne ikke bygge tryk nok. Nej, og du kan kun få tryk ved at lave en sø, som står oven på den her. Jo. Det er jo også, det er det jo i virkeligheden, jo. Så du bliver jo nødt til at have et opbygget overtryk. Det var det, vi ikke kunne knække. Vi kunne finde ud af, hvordan vi kunne bygge det tryk op. Sådan der. Ja. Og nu skal den lige i gang, og så skal du bare se, det kører. Der kan få det kører. Ja. Hey! Det er Old Faithful, hva'? Så. Og nu går det så lidt igen, inden den går i gang. Ja. Skal vi give den en med? Så. Jeg har altid, så skulle der have været meget mere vand i den sø, men det der, det kan faktisk godt lide. Vi har større. Se der! Praktisk.